Moi, elle est mon pile foule. Hvor er de rædselsvækkende grimme? Men i morgen er jeg ædru. Og det var super kyde, da mødte jeg en nøgen mand. Han råbte på en skyde, han var på grådens rand. Han ville have kørt svinet af, ja den skulle have, at den kunne tage. Med bono og potens. Nej, ved du hvad, det lyder sgu som om, vi sagde skehælde han i vejret. Og ved du hvad, det gjorde vi sgu ikke, du. Det gjorde vi ikke, du. Nej, ved du hvad, jeg vil hellere sige det på den måde, at vi udviklede sådan en slags protehealing. Ja, for jeg mener som bunden i den her filosofi. Ja, for jeg mere, når skal man være åben over for hinanden. Jamen, hvorfor i himlens navn skal man så kun være åben i den ene ende? Kom på hest i Ibrahim! Og hilse til kongen med håber på. Ræk så frem, Ibrahim. Det er dig, som vi håber på. Har det nok, Ibrahim? Fra mit spidsen, det skal jo gå. Lad de andre kælen. Nej, det er mig. Ja, lad de andre for længe med halen. Når de to. Se mig en gang. Den der grisefarm, der ligger lige op. Nej, nej, Sofie. Det er ikke nogen grisefarm. Det er et familiehus. Det har vi fortalt dig flere gange. Jeg så også kun et svin derinde. Du ser på maven, så spiser og kigger og boller. Let's go.